Jamen, som Rasmus lige sagde her før, så har vi en trekant, der hedder A, B og H. Derudover så har vi også en trekant, som hedder B, H, C. Og hvis nu vi starter med den første, som er trekant A, B, H, så da den er retvinklet, så bruger vi Pythagoras. Det er som egentlig er vores udgangspunkt for det her bevis. Pythagoras er den, der lyder A i anden plus B i anden er lige med C i anden. I vores tilfælde, så er A i anden, som vi har her, H i anden. Og B i anden, det er nu B minus X. Og ved at vi gerne vil have det her B minus X samlet, så sætter vi det i en parentes, så det kommer til at hedde H i anden plus parentes B plus minus X. Og til slut i anden er lige med C i anden. Vi kender ikke H, og vi kender ikke X, så dem vil vi gerne have opløst. Vi ønsker først og fremmest at isolere H i anden her. Og vi kender stadig ikke H, vi kender stadig ikke X. Men det vi så har fundet her, at H i anden er lige med C i anden minus parentes B minus X i anden, det udtryk, det venter vi lige lidt med. Men så som sagt, så har vi endnu en retvinklet trekant, som hedder BHC. Og igen bruger vi Pythagoras sætning, som vi har skrevet op herovre. Og A igen er igen H i anden. B, B anden er så i det givne tilfælde X i anden, er lige med C anden. Også i den her retvinklede trekant, så kender vi ikke X, og vi kender ikke H. Og igen, så ønsker vi at isolere H, da vi kan sætte H lige med det her H, og samtidig kan vi så også sætte det her lige med det resultat, vi får, når vi har isoleret H. Så det gør vi lige. H i anden er lige med C X. Det er dem, vi ikke kender, men nu kan vi sætte H lige med hinanden. Og samtidig kan vi også sætte C i anden minus X i anden lige med C
for at få det her x væk, så ønsker vi at bruge cosinus til c. Cosinus til c. Jo. Cosinus til c, det er lige med den husliggende katete divideret med hypotenusen. I vores tilfælde, så er den husliggende, vi har cosinus til c, eller vinkel c her, og den husliggende, det er så den, der ligger op af husliggende katete, det er den, der ligger op af vinkel c, så det er i vores tilfælde x, samtidig med at hypotenusen er h sludder a. Så i vores tilfælde kommer det til at hedde cosinus til vinkel c er lige med x divideret med a. Det er kort og hurtigt lige at isolere x, som det egentlig er, vi ønsker at finde, så kommer den til at hedde x er lige med cosinus til vinkel c gange med a. Og det her udtryk, det kan vi så det udtryk, det kan vi sætte i stedet for x på x